Ja. Ej, det er bare kærlighed. Nå. Er det hårdt, Trille? Og slikker hende i øret. Ej. For helvede. Det er godt, det der. Ej, forsigtig, Laura. Ja. Nå. Er hun sød? Meget farlig hund, hva'? Er det Puh? Må hun ikke slikke på dig? Forsigtig. Han er ikke så højde, men jeg kan sådan love dig, at han har sådan nogle her bruger. Ej, ikke hop, ikke hop. Giv hende et kys. Kys, kys. Kys. Kan du give hende et kys, Laura? Giv Dille et kys. Trille et kys. Hvad skal Laura sige? Dille. Kan du få et kys? Kys. Kys, Trille. Kys, Trille. Kan du give hende et kys? Ja. Åh, er du god. Skat. I er gode sammen, hva'? Så. Ja, den der video bliver jeg bare nødt til at have. Ja, det var så godt. Ja. Og du vil ikke have hund? Den vil ikke have hund. Nej. Jo, jeg vil meget gerne have hund. Se det. Hvad skal I ligge og putte, eller hvad? Hun vil sikkert godt finde på at sove sammen. Altså, Laura kunne godt finde på at sove sammen. Ja, okay. Jeg synes også, Trille er meget medgørlig lige nu. Imponerende, altså. Hun er altså, sådan har hun aldrig opført sig før, Trille. Men det må være, Det er, fordi hun er. Jeg kan se, hvordan hun slikker. Ja. Så, Er hun sød? Laura, lad nu Trille være. Ja, hun er fin. Ej, ikke hop, ikke hop. Ej. Måske nævne det, så gør du det ikke. Ja, Hvad hedder hunden? Hvad hedder hunden, Laura? Hvem er det, du sidder på? Ej, ikke i øjnene, skat. Laura. Laura, hvem er det, du sidder på? Ikke inde i øjnene. Forsigtig. Hallo. Jeg skal nok ikke skrige.